Du skal aflevere en PDF-fil i SDU Assignment, så du starter med at gemme dit dokument og skabe en PDF-fil. Så har vi en PDF-fil og åbner Blackboard og logger ind i vores kursus. Og heroppe til venstre er der så en menu, som hedder aflevering. Her kan vi se, at over til højre har vi en knap, så vi kan trykke på, og så kan vi komme til at aflevere vores fil. Vi gennemser vores computer og finder den fil, vi gerne vil aflevere. Og så kan vi se, hvilken fil det er, vi har vedhæftet. Og så vælger vi Next. Så bliver jeg bedt om at verificere, at det er den rigtige fil, som jeg har afleveret. Jeg henter den fra SDU Assignment og åbner den i min PDF-viser og kontrollerer, at det er den rigtige. Og så går jeg tilbage, sætter et flueben, og hermed bekræfter jeg, at jeg har afleveret den rigtige fil, og at alt er, som det skal være. Og afslutter. Så modtager jeg en kvittering om, at nu har jeg afleveret en fil i SDU Assignment. Og den kvittering printer jeg som PDF-fil, så jeg har den som dokumentation. Trykker OK, og så er jeg tilbage. Samtidig har jeg fået en e-mail fra SDU Assignment i min mailbox, og der er vedhæftet en kvittering med tidspunktet for min aflevering, men der er også et kvitterings-ID, som jeg skal bruge ved en eventuel eksamensklasse.